Hej folkens, jeg vil vise jer min helt nye, eller min hund, Pablo. Og han hedder Pablo. Pablo, kom Pablo. You good hund. Good hund. You doing good hund. You do that? You doing good hund. You do that? You do that? Yeah, du er. Jamen, man god hund. Og så har jeg også 3 andre hunde. En, der hedder Lilo, og en, der hedder Nala, og en, der hedder Sila. Og min hund Sila er en husky. Bare lige. Og jeg tænker også, at vi kan få lov til at se dem. Pablo, gå. Der har min hund Sila. Og så kan jeg også derude, hvor jeg har vores andre hund. Men det var alt for den her video.